Der findes rigtig mange fede fluehjul ude på markedet og ude i verden. Et af de fluehjul, som jeg vender tilbage til, og som jeg virkelig, virkelig har været glad for gennem tiden, det er WaterX Force fluehjul. Lige præcis det her ene hjul. Det her ene hjul er det første dyre fluehjul, jeg nogensinde købt. Det købte jeg for de første 2 måneders løn, jeg fik i en butik, der hed Jagtstuen, som var det første sted, jeg kom til at arbejde med at sælge fiskegrej. Det har jeg endnu. Og det fisker jeg stadig med. Faktisk har jeg lige monteret en af de nye Volantis Integrated i Clear Camo, fordi jeg skal ud og fiske med det her hjul. Det holder stadig, det virker stadig, det er 22 år siden. Og når man kigger på det, så ser det ikke så slidt ud. Eller måske ser selve huset lidt slidt ud, men selve spolen ser ikke så slidt ud. Og det skyldes, at for en 3-4 år siden, så faldt håndtaget af det her hjul. Og det var jeg jo meget ked af, fordi det her hjul var jo som sagt altså et gammelt hjul, som ikke blev produceret mere. Så jeg skrev til WaterWorks og sendte dem nogle billeder af mit fluehjul, og hvor meget jeg havde fisket med det, og nogle fisk og alle sådan nogle ting der. Og WaterWorks skrev så tilbage, at hvis jeg kunne sende hjulet over til dem, så ville de kigge på det. Så sendte jeg det her hjul over til dem. Og så fik jeg en mail tilbage 14 dage senere, om at hvis jeg sendte dem $20 til returportoen, så havde de fikset det. Så sendte jeg dem selvfølgelig de her $20, og gik ventede spændt på at se, hvad de havde gjort. Og da mit hjul så kom tilbage, så havde de givet mig en ny spole. For de havde ikke kunne reparere det. Men til gengæld havde de givet mig en ny spole uden beregning. Den slags kundeservice og den slags, altså den slags, når et brand som det her går så meget op i deres eget brand og i kundetilfredshed, så kan man jo ikke andet end komme til at elske dem. Så hvis ikke jeg elskede dem i forvejen, så gjorde jeg det i særdeleshed efter det. De her forshjul har jo nogle af 20 år på banen, som sagt. Og der er kommet en hel masse forskellige generationer designmæssigt gennem tiden. Jeg har faktisk ikke alle 4 her, men jeg har de 3 af dem. Det her er det første, som bare hedder WaterX Force-hjulet. Let og elegant, og var, da det kom, helt, helt unikt og banebrydende i sit design. Hvilket jeg stadig synes, de er i dag. Efter det, så kom der så den her, som også bare hedder Force. Som er sådan, hvad skal man sige, det har en lidt bredere profil og en lidt sådan kraftigere udfræset sådan gavl og sådan nogle ting. Og efter det kom der så et, der havde begyndt at have nogle graveringer herop. Det sidste nye skud på stammen har været på markedet nu i en 3-4 år, tror jeg, og kommet i en 3-4 forskellige udgaver. Det kom blandt andet i en helt sort, så kom det også i sådan en koksgrå med sådan grønlige dele, og så kom det også i koksgrå med orange hus. De findes ikke mere nu. De er simpelthen ikke til. Det var limited udgaver. De findes ikke mere. Den, der kører, og den, som er lige nu, er den her. Det er simpelthen forshjulet, sådan som det ser ud i dag. Det er blevet lavet med en endnu større spole. Så har de fået fræset nogle huller ud i her, så vægten er blevet endnu lettere. Så kommer den i en udgave, der har blå løsdel herinde. Altså en blå knap herinde midt på spolen, og en blå knap heromme på huset. Og den her blå farve står fuldstændig perfekt og elegant og fedt til en Scott Sector stang. Jeg ved ikke, om det er noget, de har tænkt over, eller hvordan det ledes. Det, der bare står tilbage, det er, nu har jeg 9 af de her hjul stående her på bordet i alle mulige forskellige udgaver. Der er også nogle jubilæumsudgaver og alt muligt forskelligt. Jeg har også en masse Nautilus hjul, som jeg er glad for. Jeg har nogle Einarsen hjul, som jeg er glad for. Jeg har også nogle WaterX Speeds, der jeg er glad for. Men det hjul, som, hvad skal man sige, har den største plads i mit hjerte, og som jeg altid vender tilbage til, og som er det hjul, jeg bruger allermest, det er de her. De er utroligt lette. De er utroligt fedt designet. De er smukke og futuristiske, synes jeg godt, man kan sige. De er pålidelige, de er stabile, og de kører og kører og kører. Jeg har fisket med de her forshjul i alle mulige ender og kanter af verden. Jeg har fisket bækkeret i New Zealand. Jeg har fisket små tun i Mexico. Jeg har fisket tarpon og bonefish i Venezuela. Jeg har fisket laks på cola med dem også. Så de her hjul har været med mig hele verden rundt og fisket alt muligt forskelligt. Og de performer bare, og de virker, og de virker, og de virker. Så det er ikke det billigste hjul i verden, men det er måske det fedeste. Jeg er i hvert fald glad for mine.